Hold da, spil nogle flere blast beats, ikke også? Blaster slet ikke nok. Du blaster overhovedet ikke nok. Blaster nok. Ej, den skal vist ikke stå sådan der. Fanden sker der. Ah, nok, så sad jeg. Håber, I kan se os alle sammen. Vi har gjort os smukke. Så er det nu, eller? Ja, det må du være. Fedt. Jeg tager faktisk Blaster til sidst. Lad mig godt. Så vil man da skide noget.